Ja, goddag og rigtig hjertelig velkommen. Vi er samlet her nu, dem der sidder i HL, vores afdelingsledere, og så ikke mindst er hver region blevet bedt om at vælge 2 talenter til. Det er næsten dem, jeg er gladest for at se. Så rigtig specielt velkommen til jer. Det vi skal gøre i dag, det er, at vi skal starte en rejse. En rejse mod, hvordan vi gerne vil have, at Hoffmann skal se ud i 2015. Det er om lang tid, og det er sådan set hele ideen. Det er ikke meningen, at vi skal sidde og kigge på, om finanskrisen er slut, og om der er kommet gang i byggeri. Vi skal kigge på, hvordan kan Hoffmann blive Danmarks bedste entreprenør i 2015. Så vi skal se ud over det. Og vi skal starte det på en måde, som vi ikke plejer. Nemlig, vi plejer at sidde selv og tænke, hvordan det kan være. Vi skal starte med at blive inspireret af en masse dygtige mennesker, som er med. Så i dag er faktisk dagen, hvor vi lytter, og hvor vi stiller spørgsmål, og på den måde er engageret. Men der bliver ikke taget nogen beslutninger i dag om overhovedet, hvordan strategien skal være. Og det kan være, at vi først begynder på det til næste år, at vi skal bruge resten af året i år til at blive inspireret og lytte på hinanden og lave gå-hjem-møder og få hele organisationen med. Og med hele organisationen, så mener jeg alle vores funktionærer og alle vores håndværkere. Et firma. Det her, det tror jeg, er noget af det, vi blandt andet kan blive inspireret af de mange engelskhold, der er i dag. Kompetence og organisationsudvikling. Hvordan får vi hele organisationen med? Hvordan får vi Hoffmann til at være den første entreprenør, som ikke deler sine medarbejdere op i funktionærer og håndværkere? Man skal jo huske, at vores håndværkere har oftest længere tids anciennitet end vores funktionærer. Hvordan får vi ét firma ud af det her? De små mestre kan måske, fordi der kun er én mester. De større virksomheder har svært ved det. Hvordan får vi systematisk fagligt udviklet os? Hvordan får vi læring imellem alle medarbejdere? Vi skal have de bedste kunderelationer. Jeg synes faktisk, vi er langt med det. Men vi skal være kendt for tillid og nytænkning, gode processer, god produktion. Vi skal vedblive at være en entreprenør. Vi skal have egne håndværkere. Og så skal vi selvfølgelig også have konkurrencedygtige priser. Jeg synes på lige det punkt omkring kunderelationer, der synes jeg faktisk, at vi har alle muligheder for at blive endnu bedre, end vi er i dag. Vi er lidt specielle. Vi bliver stadigvæk opfattet som en af de store entreprenører, men nærheden til kunderne er lidt større i Hoffmann end andre steder. Vi skal ud og fortælle den her historie om, at i Hoffmann og i Vejle-koncernen, der involverer man alle medarbejdere. Det er menneskene, vi tror på, og det er de gode processer. Så det, jeg har sagt til jer nu her, det handler jo om, hvordan kan vi få en så stabil indtjening, at vi kan bruge kræfterne på at udvikle os. Hvordan får vi, og nogle af de ting, der kan hjælpe til det, er, hvordan får vi de bedste kunderelationer, de bedste leverandørrelationer, bedste forhold til pressen, økonomisk styring og rapportering har vi styr på. Vi har hele tiden udvikling af vores kompetencer. Vi er attraktive, og vi bliver også en af dem, man spørger i den verden, som helt uundgåeligt kommer til at handle om klimaforbedringer og miljøtiltag på de her hus, vi går og bygger. Veje, broer. Det er det går ud på. Rigtig hjertelig velkommen.